Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Vi har taget en god evaluering. Den gik mest ud på det der mindset, vi skal have. Det er ikke spørgsmål om vi taber kampe, om vi laver fejl, om vi mislykkes med det, vi forsøger. Vi skal have mod til at prøve. Det handler meget om, hvordan vi kommer videre fra nu af, efter den kamp. Succes er ikke en lige linje. Det kommer knæk undervejs. Og vi skal kunne klare den modgang og vende den til medgang. Ja, fordi vi har jo allerede en vigtig kamp imod OB på mandag. Hvordan passer det ligesom ind i planen at have en kamp igen sådan relativt hurtigt efter den her skuffelse, som det jo var at ryge ud af pokalen? Jamen det er fint. Det er rigtig godt at få den kamp. Vi kan vise, hvad vi står for, og vi kan vise, at vi kan sagtens tåle lidt ridser i lakken en gang imellem, fordi når man kigger på det større perspektiv, så har vi også meget at spille for, og det er vores stolthed, som vi skal forsvare. Ja, det er vigtigt, at vores præstation bliver på lige fod med den, vi leverede i søndags mod Midtjylland herhjemme. Den giver kun 3 point, ligesom alle andre kampe, og det vi laver i kampen fører til det resultat, vi får. Så det er hårdt arbejde lørdag og søndag. Præstation på banen mandag. Der har vi en god sandsynlighed for og mulighed for at hente det resultat, som vi ønsker. Det om vi hænger på i toppen eller hvor vi bliver placeret, det må tiden vise, men vi har ambitioner, og vi skal gøre vores arbejde for at kunne indfri de ambitioner. Man kan sige, i kampen mod FC Midtjylland, der møder vi rækkens nummer 1. Nu møder vi et hold, som ligger i den anden ende. Hvor meget betyder det for dig som træner, at du kan se på spillerne, at de også ligesom mestrer den opgave? For det er jo på en eller anden måde måske et andet mindset, man skal have gang i der. Ja, både og. Motivationen mod Midtjylland kommer lidt i, at de ligger på førstepladsen. Du skal bevise, at du kan slå dem, som ligger nummer 1. Det er en anderledes motivation. Det er den grundlæggende motivation, som skal være til stede på mandag. Den skal vi have, uanset hvem vi møder, og den skulle vi have haft og havde sikkert i går i kampen mod Egedal. Og det er jo det, som er så fanden svært at få frem, både hos træner og spillere. Det er den der gnist, som skal være der hver gang. Men jeg forventer, at vi får snakket godt sammen, trænet godt og ladet op til kampen, sådan at den motivation vil være der på mandag.